sjov. Det er fandme ikke sjovt at blive kaldt alt muligt, for eksempel jordbærhjelm. Mine øjne er små og røde, og min hud er bleg. Alle siger, at jeg er albino. Ingen synes, jeg er sej. Men når det bliver tirsdag, kan I ramme mig. Jeg kæmper med papsvær i en farlig leg, for jeg spiller